Det var første gang Kenneth han sidder sådan, han har ellers lavet noget hele ugen, og så filmer jeg ham lige når han sidder nede og bare ser fjernsyn. Jeg ser gadget-tv. Ja. Det er så der jeg ligger og soler mig. Det er dejligt. Lige været i gang med at lave en motorsav. Hej Sara. Hej. Vi laver lige en video til Claus, så han kan se hvad der sker herovre. Kartoflerne og Kenneths nylavede bænk derovre. Jeg har lavet resterne fra terrassen. Vi ser om vi kan finde et her. Den er god. Vi er ved at male. Har slibet det ned, og så bliver det malet helt nyt, frisk hvidt. Det ser bare flot ud. Og Sandra er ved at male herovre. Hej. Nej, vi laver en video til Claus. Nå, okay. Han spurgte om jeg kunne lave en video, hvad Hej, vi lavede. Claus. Er der noget, du sender... Nej, det er ikke lige nu, det er ikke live streaming, men vi sætter det på YouTube bagefter, så han kan se det. Nå, okay. Så Ja, vi er lige i gang med at male her. ja, det er besværligt derom bagved. Ja, det er det. Mm. Men jeg er stadig. Det skal nok lykkes. Ja. Makita! Og den lille bil, vi skal til Jylland i. Og som Kenneth han overvejer at købe. Ikke lige den der, men sådan en ligesom den her. Ford Fiesta. Så er der motorsav, jeg lige har lavet. Repareret. Den er fed nok, den bil der. Så lille, det har jeg lige lavet i dag. Det ser flot ud.